Kan I huske det her logo og navn? Det er Lexus, og ved I hvad? Lexus, de er tilbage i Danmark med fuldt modelprogram nu. Der er 4 SUV'er, det er en tilsnit, så der er virkelig kun 3, men der er 4 SUV-modeller, 2 sedanmodeller, og så er der sportsvognen, som både fås med åben og lukket. Og det er super spændende. Jeg er taget til hold for at køre hele modelprogrammet. Det bliver kun en lynhurtig, super overfladisk berøring af modellerne. Jeg lover jer, I får grundige test af dem alle sammen. Vi skal lige omkring dem alle sammen for lige at se, hvad det egentlig er, der rører sig i Lexusland. Fordi de forlod jo Danmark for 8 år siden. En lille smule med halen mellem benene, men de havde bare ikke nogen produkter, der var konkurrencedygtige. De kunne ikke slå hul på den der sådan, dominans, som Audi, BMW og Mercedes sad med. Nu tror de på det igen, og de kommer som sagt med fuld arsenal. Så lad os komme ud og køre bilerne og se, om deres comeback er berettiget. Til jer, der ikke helt kan huske, hvad Lexus er, så er Lexus det her, den her luksusoverbygning på Toyota. I 1980'erne besluttede Toyotas topchef, at nu skulle man lave den bedste sedan på markedet, period. Og i 1989 kom den så Lexus LS-modellen. Den var så smooth, at som et reklamestunt, så serverede man, så lavede sådan en pyramide af champagneglas, sat på motorblokken, tændt bilen, hældte champagne i glasene, og vibrationsniveauet var så lavt, at man ikke spildte noget champagne. En fuldstændig fantastisk bil, og lige siden har Lexus været kendt for at producere biler, som var uangribeligt perfekt skruet sammen. Altså virkelig, virkelig perfekte biler. Det er så knippet lidt med sexappealen, og det var måske også en af grundene til, at de forsvandt fra Danmark, men nu er de tilbage, som sagt. Og apropos sexappeal, og fordi jeg inderst inde bare er en dreng på 13 år gammel, så valgte jeg selvfølgelig at starte testkørslen af Lexus-programmet i denne her LC, som er topmodellen. Det er i hvert fald top sportsvognsmodellen. Den har, som I nok kan høre, en V8-motor på 477 hestekræfter. Det er en performancebil i sådan den old school forstand. Performancebil. Super lækker. Kører super smooth. Og jeg kommer til at sige ordet smooth 12 gange i den næste video, eller resten af den video. Måske også mere. For det er en af de ting, Lexus kan. De leverer bare en overlegent komfortabel køreoplevelse. Både i forhold til undervogn, men også bare i forhold til fornemmelsen af, hvordan bilen komfort og støjniveau, når man har lukket Kalesje og de andre biler og sådan ting, det er bare virkelig, virkelig, virkelig komfortabelt. Og så har man den her fornemmelse af, at alting bare er skruet sammen. Men med nidkærhed, som er næsten uforståelig. De opererer med et begreb, der hedder Takumi, som er, de siger, at man er ekspert, hvis man har lavet noget i 10.000 timer som en ekspert. Men for at være Takumi-ekspert håndværks, så skal man have gjort de 50.000 timer. Og det er den filosofi, bilerne er lavet med. Det er den der ekstra, ekstra grundighed. Jeg havde sikkert alle sammen, ligesom mig, en skolekammerat, som havde lægt sig sammen med ham, så man var skudt hovedet af sig selv, inden man var færdig, fordi han altid skulle dobbelttjekke alting, fordi det skulle bare være helt, helt perfekt. Og ja, Erik Duhlede, det er dig, jeg tænker på. Og det kunne godt være irriterende, når man sad der, men omvendt set, når man kom i skolen næste dag, så vidste man bare, at der var ingen fejl, det man har lavet. Og det er det samme med de biler her, de er bare ufejlbarlige. Den her model, jamen altså som sagt, sportsvogn, 0-100 på 4,7 sekunder. Den kommer også i en hybridudgave, baseret på en 3,5 liters V6 motor. Men det er den her, man skal købe. Priserne, dem kender vi ikke på den her model endnu, fordi at den model står faktisk til et facelift. Så den bliver først introduceret senere i 2021, så vi kender ikke prisen på den, men forvent prisen var nogenlunde ligesom på LS Luxus Top udstyrsversionen. Konkurrenterne, det er svært at sige, det er vel noget 911 Maserati Gran Cabrio, som så godt nok er gået i pension, men det er de der store 2+2, det er sportsvognen, Aston Martin har dem også, sportsvognen, motoren på langs foran, lille bitte til grin bagsæde, men 4-personers 2+2 sportsvogn. Det er formodentlig ikke en bil, der bliver solgt særlig mange af, fordi den er speciel, og fordi den kommer til at koste små 2 millioner. Men det er en bil, som er med til at slå mærket fast, som andet og mere end det her SUV-mærke, som i virkeligheden er det, som Lexus er ved at udvikle sig lidt til at være. Visuelt er LC super hissigt skåret. Den her bil, der er altså ikke nogen designer, der har været bange for, at jeg har fået lov til at gøre noget vildt. Jeg synes, den er
Jeg ved ikke, om den er decideret smuk. Den er ikke elegant og smuk som en italiensk superbil. Nu nævnte jeg Maserati før. Men den har noget... Den har virkelig, virkelig, virkelig meget attitude. Også bagfra. Man kan godt se legendesuperbilen LFA i den. Og jeg er rimelig solgt. I hvert fald så er Lexus alt andet end det kedelige japanske luksusbilsmærke, som det var for 8 år siden, da de forlod det danske marked. Kabinen er oversået i super lækre materialer, fedt hernede bagved, simpelt, med en analog streak, selvom det er digitalt, godt lavet. Du har alle de funktionaliteter, du har brug for her på rattet, navigationsanlægget, egentlig også okay, og så er den her Lexus touchpad, som man kan mene om, hvad man vil. Automatgear, fordi hey, det er jo hos alle amerikanske marked, at den her model skal sælges på. Og selvfølgelig head-up display, som også fungerer ret snygt. Men Henrik, helt ærligt, hvem er kunderne egentlig til en Lexus sportsvogn med lige under 500 hestekræfter til lige omkring 1,5 millioner kroner? Skal jeg være helt ærlig, så ved jeg det faktisk ikke. Men den fungerer som brandbuilder. Den fungerer som sådan en bil, der er med til at slå mærket fast i folks bevidsthed. Og det er i virkeligheden nok den rolle, som LC primært skal spille. I hvert fald i Danmark, for jeg er sikker på, at i USA sælger de masser af dem, men i Danmark er markedet for den her slags 2+2 sportsvogn bare ikke særlig stor. Når det så er sagt, så altså, så kan den godt, og det må man bare elske den for. Og det er en af de ting, der er med Lexus, efter at de er kommet tilbage, det er, at passionen er genfødt. Det handler ikke kun om at være luksuriøs, det handler også om at vække følelser. Og det må jeg bare sige, det lykkedes de med den her LC sportsvogn. ES-modellen her er den ældste af de Lexus'er, vi får til Danmark, og det mærkes. Den her bil, den får det afsindigt svært mod konkurrenterne, som er BMW 5-serie og Mercedes E-klasse. Der er ikke særlig mange parametre, hvor den kan løbe lige op med dem, og så er den super handicappet af, der ikke findes en plug-in hybrid udgave af den, altså rent prismæssigt, fordi den jeg sidder i nu, det er en 2,5 liters 4-cylindret benzinmotor, der er hooket op med en hybrid drivlinje, 218 hestekræfter, trækker ikke, altså den trækker i hvert fald skinnet af en kokosnøddekaramel. Det gør den, men den er ikke sådan på nogen som helst måde wow, power, imponerende hurtigt, men den er gengæld smooth som en vellæret whisky. Den er super, super komfortabel, og det er komforten, man skal hæfte sig med, hvis man kører den her bil, fordi du bliver rimelig hurtigt træt af klassiske CVT-gearlinje. Du bliver... Og jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige andet end, at den her bil, den føles ikke ny. Den er ikke ny, og så koster den altså små 600.000 igen, fordi den ikke kommer i en plug-in hybridudgave. Det er absurd mange penge for en 218 hestekræfters sedan. Og så lander den også i et segment, hvor vi i Danmark rigtig godt kan lide stationcars. Der er masser af A6'er og E-klasser, du har solgt som stationcars, og det leverer Lexus heller ikke. Det her, det er en klassisk morfar-mobil, der kører som en klassisk morfar-mobil, men den er super lækkert samlet, og den er virkelig, virkelig smooth og komfortabel. Men den bliver absurd svær at sælge. Kabinen afslører også, at det her ikke er det nyeste af det nye shit i Lexus' modelprogram. Men det virker. Materialerne er lækre. Samlekvaliteten er rimelig lækre. Der er super mange knapper, det kan jeg jo godt lide, men jeg ved ikke lige med elegancen og udførelsen her. God gammeldags klassisk gearvælger, ikke? Ikke så meget pis med det. Selvfølgelig kan du trykke EV mode, så du kører rent EV mode. Men særligt det hernede kan jeg super godt lide. Jeg synes, det er en fed kombination og giver stadigvæk et analogt udtryk, selvom det meste af det er digitalt. Men der er ikke nogen tvivl om, når man ser på designet, nu giver den heller ikke de her lidt funky farvekombinationer, den her bil, jeg har fået fingrene i. Det her, det er ikke den nyeste og skarpeste af de Lexus'er, der kommer til Danmark. Og det var Lexus ES. Videre til næste model. Det her er Lexus UX-modellen, og det er i virkeligheden det nederste trin på Lexus-stigen. Det er her, festen starter. Den fås i to forskellige udgaver, som her i en Lexus-udgave, der hedder 300E, og så findes den i en model, der hedder
250H, som er en hybrid udgave. Hybriden bliver lidt tricky at sælge, for den bliver dyr i forhold til konkurrenter med plug-in hybrid teknologi. Og elbilen her, den har det også lidt svært. Selv jeg faktisk synes, den ser vildt godt ud. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor den får det svært. Det får den, fordi dens batteri er på 54 kWh. Det giver en reel rækkevidde på 305-315 km. Og ja, det er ikke imponerende i 2021. Derudover så kører den med den her lidt funky CHAdeMO standard lade ting her. Så hurtigladning, det foregår med op til 50 kW. Og you know what? Igen. Det er ikke imponerende i 2021 på en elbil, hvor at de fleste elbiler, selv Fiat 500, lader hurtigere på en hurtigladestander, end den her gør. Man kan selvfølgelig sige, at batteriet er ikke så stort, så det skal ikke tage så lang tid. Problemet bliver først rigtig alvorligt, når vi kommer om. På den anden side, den ser faktisk meget godt ud, ikke? Prøv lige se nogle meget fede detaljer. Det må jeg sige, altså Lexus på designfronten har de rykket sig noget siden de var her sidste gang for 8 år siden. Nå, her er der også stik. Det er det, vi kender. Men hvor de fleste andre elbiler lader op ved 11 kW på hjemladestanderen, så lader den her op i Danmark med de danske indfaseopladning, så lader den op med 3,7. Et batteri på 54 kWh, der er kørt helt fladt, der skal lade op med 3,7. You do the math. Efter 10 timer, så er der på 37. Skal der lige et par timer mere til, ikke? Så 14 timer for at få lavet sin bil helt op, det er ikke nok til at blive helt opladet på en hel nat. Og det giver så kun de der 300 km rækkevidde. Det er ikke ok i 2021. Men mindre du har et kørselsmønster, der virkelig dikterer, at du kun kører i bil med den. Det siger Lexus selvfølgelig også. Det her, det er en urban electric car. Og ja, jeg er sikker på, at i Tokyo er det helt genialt. Men i Danmark, hvor der trods alt ikke er så store byer, at du kører hele dagen i bytrafik, så bliver det til den kar i side. Men altså, selv bilen er sådan set meget fed. Den er fedt designet. Lad os lige tage et hurtigt kig i kabinen. Altså igen, lækre, lækre materialer. Meget fedt instrumenthus. Ret. Jeg kan ikke godt lide den. Det er edgy. Der er masser af knapper. Og så har den det her, man lige skal vende sig til. Men deres trykfølsomme skærm hernede, som gør, at man kan køre rundt herop med sådan en touch. Det er dybest set bare sådan en touchpad, hvor som fungerer som en mus, så siger jeg vil gerne her. Og så er der haptic feedback, så man kan mærke, man er trykket. Og det klassiske Lexus analog ur. UX, spændende som elbil, men for lille rækkevidde. Og som hybrid, egentlig også meget cool setup, men når ikke den får som plug-in hybrid, så vil den bare få det rigtig, rigtig svært. 184 hestekræfter i din hybridudgave til lidt over 400.000 kroner. Hvor du kan få en DS-automobil, den nye DS4, som egentlig har meget samme design, meget samme funkiness-faktor, mange samme fokus på lækkert håndværk. Den får du for 310.000 med 225 hestekræfter, fordi det er en plug-in hybrid. Så er det en anelse op at prakke price-wise. Det her er Lexus RX. Det er Lexus' allermest populære model på verdensplan, der er solgt over 3 millioner, siden den første generation blev lanceret i slutningen af 90'erne. Det er en SUV. Den er på størrelse med en BMW X5, en Mercedes GLE, en Audi Q7, og det er jo ikke et af de segmenter, hvor der bliver solgt allerflest biler i Danmark, men dog alligevel et rimelig interessant segment. Her ramler Lexus ind i et problem, som ikke kun er et problem på den her model, men som faktisk er et problem på flere modellerne, nemlig at den ikke lanceres som plug-in hybrid. Og lige nu, som det danske afgiftssystem er skruet sammen, så er det mestendels plug-in hybrider, der sælger i de her segmenter, fordi de er bare billigere. Den her bil, den starter med en pris på omkring 1 million, hvor du kan få både en Mercedes GLE og en BMW X5 til mellem 100.000 og 200.000 kroner mindre, og med motor, der leverer mere power. Så den er allerede udfordret på prisen, fordi den ikke er som plug-in hybrid. Den leverer sig dog som almindelig hybrid. Det er en hybriddrivlinje, der er baseret på en V6, 3,5 liters V6 motor, som egentlig lyder meget godt, der er godt med grunt. Men det er jo en benzinmotor, og 313 hestekræfter og 350 Nm er ikke sådan noget, sådan, at man bliver fuldstændig mast tilbage. Det er ikke sådan, at øjenæblerne prøver at finde vej ud gennem mit baghoved, når jeg sætter spilleren i bord på den bil her. Det er det, fordi det skal nødvendigvis være sådan. Det er bare ikke lige nødvendigvis store benzinhybrider, som sælger på det danske marked. Men totalindtrykket er, at den er faktisk ret luksuriøs, og det her er ovenikøbet en relativt gammel model. Den nuværende RX
serie blev lanceret for en 5 års tid siden og fik et facelift for et par år siden. Jeg sidder egentlig her og synes, det er meget lækkert. Okay, infotainmentsystemet er måske lige en kry under, hvad man oplever i de tyske konkurrenter, men jeg synes faktisk, at den er meget lækker. Og så netop det der med så den håndværksmæssige finish er freaking awesome. Ja, vi skal da lige teste i terræn også. Find en lille markvej at køre. Ja, jeg kører stor RX, og du kører her. Suzuki Celerio. Er god. I win. Nå, lad os lige se på herligheden. Jeg sidder her i rosekabinen. I bliver nødt til at se det ved selvsyn. Altså visuelt hænger den jo sådan set meget godt sammen. Igen, som de andre. Et fint digitalt instrumenthus hernede, men dog med lidt analog. Herover et rat, hvor de funktionaliteter, du har brug for, sidder deroppe infotainmentsystemet, Lexus analog ur som en ting, sådan der CD-afspiller, som de fleste modellerne har. Det er sådan lidt, come on, det tror jeg altså ikke. Det er sådan, så folk sidder derhjemme og venter på at kunne komme ud og køre og høre deres Absolute Music-samling fra 90'erne, men måske, what do I know, og den her trykfølsomme pad. Kopholder, forskellige indstillinger her, for det er jo som sagt en hybrid, så du kan sætte den i EV-mode, og så kan den køre et par kilometer, hvis batteriet er lavet helt op. USB-stik, almindelig USB-stik og ikke USB. Se. Men altså, den findes som sagt kun som hybrid og ikke som plug-in hybrid, og med en frapris på lidt over 1 million, så tror jeg ikke, vi kommer til at se voldsomt mange Lexus RX på de danske gader og stræder. Sidste model på dagens testskafot, det er LS'eren. Det var ligesom her, det hele startede tilbage i 80'erne for Lexus, og det er stadigvæk, hvad man kunne beskrive som topmålet af luksusbil. Den har modellen, der sidder i, en 3,5 liters V6 motor, den samme som vi har snakket om 1000 gange. De hører den samme motor, Lotus bruger i deres sportsvogn, som de køber af Lexus, så det er en rigtig fin 3,5 liters V6 benzinmotor. Men i en hybriddrivlinje, så den yder 359 hestekræfter i det her setup. Og det er ikke voldsomt kraftigt i en luksusbil af Mercedes S-klasse dimensioner. Og ja, konkurrenter, der er nemlig Audi A8, Mercedes S-klasse, BMW 7-serie. Så vi er helt deroppe på den aller øverste hylde med den allerfineste kry af automobil luksus. Det er dog nok. For ved I hvad, den her bil, ikke? Den handler ikke om at køre gummi ud af fælgene. Altså, ud af et lyskryds. Altså, det er jo ikke sådan, at den ikke kan lægge fra. Den er fjulstrukken. Den tager godt fra. Men den handler mere om at levere den der ultimative luksusoplevelse, som var det, Toyota ville, da de i 80'erne besluttede sig for at lave Lexus-brandet. Simpelthen lave den ultimative luksus-sedan. Og ved I hvad? Det synes jeg et eller andet sted, de er lykkedes med. Men det kan man bare, hvordan man definerer luksus. Hvis man definerer luksus som være den mest teknologisk avancerede, så nej. Den nye Mercedes S-klasse kan mere og har flere udstyrsting end den her bil. Men på fornemmelsen af stille, støjsvag, luksuriøs, komfortabel og afslappende kørsel, så er det her noget af det vildeste, jeg har prøvet i luksus sedan langt. Så bare hør på, hvor lavt jeg kan sidde og tale her, og lyden går klart igennem. Og det er jo ikke en elbil her. Det er jo en benzinbil. Jeg er vitterligt imponeret over Lexus LS. Visuelt kan man selvfølgelig godt diskutere, om Lexus LS er topmålet af elegance. Den har nogle fede detaljer. Den lille kurve der giver den en lang, muskuløs front. Der er lidt Jaguar XJ over profilen. Den har det der kat på spring. Den er absurd lang. Akselafstanden alene er 3 meter og 13 cm. Men så er der også noget med de her lygter, ikke? Man kan godt se lidt Toyota Mirai i dem, og det er, skal jeg helst sige, ikke en bil, vi er voldsomt imponeret af. Og så er der det her, det er jo en hybridbil, og det, at det er en hybridbil, det koster altså lidt på bagagepladsen, fordi det her bagagerum, det er ikke særlig stort. Jeg kan se bagvæggen allerede herinde. Men det er jo heller ikke bagagepladsen, den har man sat i forvejen med en drosje, skulle jeg så sige. Det er denne her plads, som den her bil i virkeligheden skal nydes fra. Sæt i det her bagsæde. Nu skal jeg lige sige, at forsædet er så kørt langt tilbage. Prøv at høre. Den måde, bilen lukker på. Den støjsværhed. Pladsen er kongelig. Sæderne støtter kongelig. Så er den selvfølgelig alle de her detaljer. Ikke? Sådan en skærm her. Godt lige have noget solgardin bag i her. Bum. Kør derop.
sidde. Jeg kan lige justere ryglinet lidt, ikke? Herover. Jeg heller at man vil ligge lidt ned, ikke? Alle de her ting. Vi kender det selvfølgelig fra Mercedes klasser, men mange små sjove detaljer, ikke? Der er selvfølgelig individuelle make-up spejle i hver side. Det er klart. Det er et super lækkert og luksuriøst sted at befinde sig her om bag. Ja, det er vel i virkeligheden heromfra, at den LS'er rigtig skal nydes. Men derfor skal vi alligevel kigge lidt mere på kabinen foran. Naturligvis en startknap, så kører rat og det hele ind, og der er et festfyrværkeri af digitale dekanoner. Men alt her, ikke? Prøv at se de her materialer. Se, hvor lækkert det er. Altså, man føler sig i den grad hensat til en bil, hvor der ikke er gået på kompromis med noget som helst i forhold til finish. Men samtidig må man bare sige, som også indtrykket er med de andre elektriske modeller, det virker ikke som om, at de sådan rent på teknologi har behov for at løbe om kap med for eksempel Tesla. Se sådan noget igen her. Sit og spiller. Lad nu være. Jeg ved ikke, om man stadig har mange CD'er i USA eller i Japan. Gør man altså ikke i Danmark. Det virker helt åndssvagt. Men det er igen et meget den samme stil. Det er meget det samme. Der er masser af fysiske knapper. Det kan vi godt lide den her måde. Altså fornemmelsen af kontakterne. Ja, bare det er så lækkert. Virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Det var det. Det var hele Lexus' modelprogram på en enkelt dag. Og hvad er konklusionen så? Konklusionen er, at jeg er svært begejstret for, at Lexus er tilbage i Danmark. Det er sådan et mærke, som kan noget, og som et mærke, som de danske bilkøbere absolut ikke skal snydes for. Det er det fede. Udfordringen for Lexus er, at det er som om alle modellerne har et eller andet handicap. En eller anden akilleshæl, der diskvalificerer dem for at kunne blive klassevinder. Ikke? Vi har UX'erne derovre. Elbilen den har lidt tavlig rækkevidde og lidt mærkeligt disponeret i forhold til ladeteknologi. Og der findes ikke som plug-in hybrid. Det diskvalificerer desværre en lille smule i den konkurrence. Så der er X'eren. Lidt den samme historie. Ikke nogen plug-in hybrid. Gør det svært at sælge. LS'eren. Super lækker luksusvogn, som på mange måder godt kan være et alternativ til en S-klasse. Heller ikke som plug-in hybrid. ES'eren. E-klasse konkurrencen. Heller ikke som plug-in hybrid. Og sådan lidt alt-modisch på mange måder. Og så er der sportsvognen her, men der vælger de fleste jo desværre nok en 911. Så konklusionen er, det er fedt, de er tilbage. Men den, de kommer til at sælge, er i virkeligheden den eneste af de modeller, som de har på programmet. Som jeg kan testkøre i dag, nemlig den kommende NX'er. Den er baseret på Toyota RAV4, men skulle gerne være markant lækkere. Og så får de altså en plug-in hybrid, som har alle de ting, der skal til for at gøre den interessant. Fordi RAV4'en er faktisk min personlige favorit plug-in hybrid i den der mellemstore plug-in hybrid SUV segment. Og når du så giver den hele Lexus luksusbehandlingen med bedre støjdæmpning, lækre materialer, og synes jeg faktisk visuelt, den ser bedre ud, prøv at se billederne her, ikke? Det er den bil, som skal bringe Lexus tilbage i kampen hos de danske bilkøbere. Det er jeg ikke sekund i tvivl om. Men lige meget hvad, så bliver det et kæmpe velkommen tilbage Lexus herfra.